Brugte ikke særlig meget landingsbane til at lande på, og ej heller ret meget til at komme i luft på. Jeg kan huske, det så en video, hvor man hvor der var optaget syne fra cockpittet. Altså, det er en kæmpe bevægelse, vi skal lave i den kontrol. Special Forces, altså Jægerkorpset, Bømmerskorpset og så Team Tigers, som skal give os en faldskærmsopvisning her. De er nu taget af, og for at komme i luften, så vi kan få et godt faldskærmsdrop. Som I kan se sydpå, så har vi vores C-130J-model i luften, som drejer rundt ind over pladsen om et øjeblik fra Eskadrille 721 fra Air Transport Wing Aalborg. Med den model af Hercules, vi havde dengang. Og fløj adskillige lange missioner med nødhjælp ud til fornyelsesområderne. Og vi har en efterlysning. Vi efterlyser Karin Hansen af Kama Kød. Kama Kød sidder i infoteltet, og det var til Karin Hansen, som skal gå til infoteltet. Spanish Air Force, Aerobatic Team de Patrulla Aguila is based at San Javier Air Base. The Patrulla will now perform a very well in the aero formation. During this maneuver, the aircraft adjust their individual roll rates to match that of the team leader, seamlessly synchronizing the movement of the entire formation. While executing the maneuver, aircraft on the outer edges of the formation must use maximum thrust in order to... Flying at more than 300 knots in close formation, the team now enters a hard 360 degree turn. And following this turn, the team will reposition into the Aguila formation, returning once again for a photo pass directly in front of the show center.
completion of this spectacular maneuver, we begin. Amazing! To its performance and structural limits. Let's see the reflection of the tear. While Aguila 2 and 3 perform several rolls around the 2 aircraft. Major Bello, Captain Zambrana, Captain Pala, through the Dynamo maneuvers. The mirror. The two of them seamlessly coordinate their road rate as to appear to be one aircraft and each reflection. Both aircraft maintain this inverted altitude with respect to the other, alternatively rolling around each other once again. To maintain symmetry between each aircraft. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well, baby, don't you be surprised. After this, they will follow the team leader in trail while he's gonna maneuver his jet. Flying a barrel. Flying inverted and pulling to fly half of the Cuban Inc. As you can see right now, he's flying the outside turn. To say that the number 5 pilot of the Patrulla is the only pilot in the world to fly an outside loop in a jet aircraft. Execute a series of simultaneous aerial rolls. The plus ultra formation Aguila 4 and 5 fly working in the aerial rolls. Aguila 6 and 7 appearing as reflection of the 2 aircraft. Give a round of applause to the Patrulla Aguila.
Det er en meget markant haleplan, den har. Kan man især se på den her langsomme forbiflytning i Nødvend, hvor haleplanen vil blive helt sted. Kirstine. Og 16 år, og hendes mor og far har lige været på besøg, og vi skulle hilse alle sammen fra Zoom 22 rigtig mange gange. Det var et glædeligt gensyn. Ja, vi opfordrede hende til at søge ind som pilot, fordi hun måtte være born to fly. Naturligvis. Og det er jo også en lidt sjov historie, for det er en af vores kvindelige piloter, som var skipper på den redningshelikopter, hvor at Kirstine blev ikke undfanget, men hvor hun blev født. Hvorefter den helikopter, hun blev født i, den blev kaldt Storm. Og vinder. Jeg er i tvivl om, at det er en manøvredygtig helikopter, til trods for den størrelse. Og den er sikkert også tung. Men ser det er ikke flot meget apart ud. Det er du ret i. Men den har en vis røststyrke over sig. Den ser bare så ond ud. Det specielle ved hegnen, det er jo, at skytten sidder foran. Og han er Weapons Systems Officer. Han sidder foran og styrer, kan styre kanoner, og så kan han styre affyring af forskellige missilsystemer, der er oppe ind under de små stupvinger, man ser på siden af den. Så det er altså en farlig krabat at have i luften over sig, hvis man udvinder med den. Den var jo kendt fra Sovjetunionen, var i Afghanistan.
tilbage i 80'erne. Den har også Tiger-bemaling. Så er der mulighed for at vinke til piloterne og weapons officer. Kan man jo se, hvordan blasten den kører ned og bliver skubbet med vind. Og det her er i hvert fald ikke nogen særlig let manøvre med helt op med vind. Helikopteren fungerer nærmest som en værhane, så når man laver den her baglandsflyvning med hælen op mod vind, så vil hælen rigtig gerne vende rundt og flyve den modsat vej. Så er der brug for armervind. Ja. Har vi jo faktisk en pilot, vi kalder armervind. Det er mange år siden. Til jægerflyet om fjendtlig aktivitet. Den her, vi ser i luften i dag, det er en belgisk Bronco, som bliver fløjet af en gruppe af civile personer, som rejser rundt med deres opvisning af Bronco. Og vi talte faktisk med piloten i går, De Bruyne. Tom De Bruyne. Og det kan vi huske, fordi han havde sådan nogle karakteristiske øjenbryn, så vi kan ham Tom De Bruyne. Og de deler også lige flyet af motorbikes. Du kigger ned, og du tager tilbage. Og det er vel meget det, vi bruger droner til i dag. Det er at komme op og få oplægget. Op med understillet, som man siger. Og så siger man faktisk, at amerikanerne er begyndt at flyve Overture med Dreamen igen i Afghanistan. De har altså besluttet sig for, at et net kan bruge vedligeholdelsesfrit fly. Ja? Det kan vi bruge. De finder det frem. Det er meget karakteristisk silhuet. Så er det virkelig nemt at genkende. Der er sådan lidt siamitiske tvillinger over den. Og Tom de Bruyne. Så det vist bare, det var vist bare Jens stor for lidt på. Og så havde han nemt spurgt også i går.
grunden til, at der er 8, det er fordi, der ikke var plads til flere. Selv NASA har fløjet med dem og brugt dem til diverse testflyvninger. Gigantisk flyvning.